Velkommen til den her fantastiske dag. Det er dagen, hvorpå vi skal se Pokémon-dysten her i Pallettown. Det er den, som vi alle sammen har ventet på. Og publikum, de er vilde. I venstre ringhjørne har vi Gary McFlurry. Han er 192 cm høj, han vejer 60 kg. I højre hjørne har vi Ash Ketchum. Han er 175 cm høj, han vejer 50 kg. Og nu skal vi så gøre klar til kamp. De kigger intens på hinanden. Og så er kampen i gang. Det er Gary, som der lægger ud. Jeg vælger Watergun med Overstar. Et meget godt kort, han lægger ud her til at starte med. Jeg vælger Nidoking med Crash Attack. Også et udmærket... Så kommer dødsstød. Tackle med Madicap. Nej! The moment we needed the most. You kick up the leaves and the magic is lost. Tell me your blue skies fade to gray. Tell me your passion's gone away. And I don't need no carrying on. You stand in the line just to hit a new low. You're faking a smile with the coffee to go. And tell me your life's been way offline. You fall into pieces every time. And I don't need no carrying on. 'Cause you had a bad day. You take it one down. You sing a sad song just to turn it around. You say you don't know. You tell me don't lie. You're working a smile and you go for a ride. You had a bad day. The camera don't lie. You're coming back down and you really don't mind. You had a bad day. You had a bad day. Well, you need a blue sky holiday. The point is that Jeg forstår. Velkommen her til Ringarenaen. Som I kan se, så er de allerede ved at gå i gang. Og vi skal have rematchen mellem Gary og Ash Ketchum. Jeg bruger Macho med low kick. Jeg bruger Horn Attack med Rhydon. my sentence. Cherry Shot med Fire Spin.